Skal jeg tage den for dig? Hvad snakker vi om? Hvad snakker vi om? Du kommer hjem, og du fortæller mig, at du har været sammen med en anden. Jeg kan sagtens fortælle dig, hvad det er, der sker. Vi er bare ved at gå fra hinanden. Det er det. Er det ikke? Det ved jeg ikke. Nej, det ved du nemlig. Jeg synes, du skal gå.